fest, bag, sjov tobak. Ja, det er den rette sang. For det ikke skal blive alt for langt, så siger vi en sidste gang. Men nu har jeg brug for dig. Der er nice og god og sej. Og det hele skal som en leg, så gentag efter mig. Hey, hey. Damer og herrer, piger og drenge, og velkommen til Bakkens friluftsscene. Jeg håber, I får en fantastisk dag herude på Dyrehavsbakken. Se, jeg har fået den store ære at præsentere et nummer. Men ikke bare hvilket som helst nummer. Nej, nej, nej. Et verdensnummer. Noget, I sikkert aldrig har oplevet før. For at det hele skal gå rigtigt til, har jeg taget hen til den anerkendte professor i magi. Han vil sørge for alt det, I ser, virkelig er en magisk oplevelse. Men hvem skal så udføre dette verdensnummer, tænker I så straks? Ja, det skal jo ingen ringer end den verdens anden... Pjerre! Hvad? Pjerre! Nej, Pjerre kan! Kan hvad? Jeg udfører et verdensnummer. Nej, jeg har faktisk forestillet mig, at det skulle være Nick og Jay, der skulle lave det. Nej, jeg har altså inviteret min gode ven, Pjerre. Pjerre! Nej, Peter, professor... Publikum. Pjerrot! Wow. Undskyld, hvem er du? Og hvad skal jeg? Og hvad laver du her i min garderobe? Ja, Pjerrot, prøv lige at høre en gang. Ja, det er jo dig, der skal udføre det store verdensnummer.